AVV-IS er et fælleskommunalt affaldsselskab, som er ejet af Hjørring Kommune og Brønderslev Kommune. Vi er sat i verden til at sørge for affald fra de to ejerkommuner, og vi har ca. 100.000 indbyggere, vi skal sørge for, der kan komme af med deres affald. Jeg er driftsleder for vores genbrugspladser. Genbrugspladsen, vi står på nu her, den ligger i Bjergby, og den blev færdig i sommeren 2011. Vi har været fuldt ud tilfredse med arbejdet, som Richard har udført. Vi har fået det til den rigtige pris, synes vi selv, men også til den rigtige tid. Tiden er meget vigtig for os også, fordi vi ofte tidligt går ud og så siger, den og den dato, der åbner vi den nye genbrugsplads, og borgere kan forvente at komme af med deres affald. Og når nu vi har meldt det ud, vil vi gerne holde fast ved det. Og det har så også vist sig ved tilfældet her. Vi kunne annoncere, at vi åbnede den 1. august sidste år, og det gjorde vi også. Og vi havde faktisk en lille måneds tid til at gøre pladsen klar med container osv., så vi kunne være helt klar til den 1. august.